what you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. Hej mange, den video i dag. Den her video til hedder man til at spise våben. Men der kommer også en intro, som er fed. Men lad os bare kigge på våben. Og her er det første våben, som er mit våben. Så det er faktisk ret godt. Sådan en luftgevær. Det er væk. Det er sådan. Så sådan, så man kan dreje. Så er det skydeknappen og sådan noget. Så ja, den er sgu helt meget cool. Så bare gå ned til den næste. Super clean. Først se en freaky hammer her. Der kommer også noget gaming på kanalen måske. Er I klar til noget magisk?